så kommer jeg altid, og Felix så angriber, så der... Felix, han lader hende ikke være. Nu kommer det. Han varmer hende rigtig godt. Hey, Gizmo! Gizmo! Jeg skubber ham ikke. Ja, giv ham en, Chanel. Giv ham en. Det kan hun også godt lide, hva'? Ja, det er sgu dejligt. Gizmo! Gizmo! Nej! Gizmo! Vi skal ikke bolle hende tyk. Det gider ikke, for så passer I hende. Passer I, hvad hedder det? Nej. Jo, det kommer I til. Giv dem så gas, Gizmo. Den anden vej, Chanel. Den anden vej. Altså, da Chanel hun lige kom, der begyndte hun ikke at bide. Det var kun i det der bordende, ikke? Mm. Den der bordende, hvor hun bare har skrabet på den. Og Gizmo, han bider faktisk meget. Ja, nu kommer det igen. Er han færdig? Hvornår hun kommer i løbetid, uden at jeg ved det. Hvad for en race er Gizmo? Det er en coton de Tulare. En coton de Tulare. Så jeg tror, jeg har en plakat af en hund. Sådan en hund. Jeg venter til hun bliver 1 år, så skal hun steriliseres. Jeg bare, giv ham en, Chanel. Giv ham en. Det er hårdt. Hvor gammel er Gizmo nu? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, han er ved at være 10 Cirka. måneder. 10 måneder. Hey! Han er ældre. Flyt dig væk! Væk med dig! Væk med dig! Kom så er det i gang i lejen. Jeg har gået tur med Felix, og han er faktisk ret svær. Selvom han er kun så lille her. Gizmo, han trækker også helt vildt. Han er skidestærk. Det er Felix også. Er det ikke som om, han er skillet øjet? Gizmo. Jeg tror bare, det er alt det hår. Jamen, han har meget, meget store, sorte, brune øjne. Han har ikke ret meget hvid udenom. Skal I bare klippe det der er rundt om, så han kan se noget? På et tidspunkt, Er han god til at se stille? Nej. Så skal han være træt. Så skulle jeg vente ham til, han, siden han var barn, faktisk. Prøv at se, Janine, hun kan bedre lide det, sådan. Nu ligger hun bare. Så ved hun, han kommer ovenpå. Prøv at se. Ja. Jeg tror godt, hun kan lide det. Så gik jeg sgu død. Har I ikke også sådan et træ i jeres have? Jeg Så. bare lægge ham ned. Angrib, Chanel. Ja, yeah, rigtig dygtig, Chanel. Gizmo, du er langsom. Og klodset.
så den der, Chanel. Angrib. Kom så. Så Gisborg. Dit pivdyr. Nu har jeg filmet i 5 minutter. Kom så, Chanel. Angrib. Så Gisborg. Jeg tror din far vil køre mig hjem. Hvorfor? Hvorfor? Fordi jeg gider ikke gå, og Chanel er træt. Kom du her gående? Jeg kom gående. Nå. Men klokken er også noget med 20 eller sådan noget. Halv 20. Ja, det er jo klart, det er Kisu. bare... Det er slet ikke koldt. Kisu.